Hej folkens, det er mig Anton, og nu vil Søren demonstrere, hvordan man laver tricks for wrestling. Her er vi, Søren! Woo! Hey. I dag vil jeg lave nogle tricks. Og hvis I kan se, er det i min seng. 2 sekunder. Okay. Han er meget fancy med den sang. Ja, det er jeg. Så sekunder, folkens. Hey, stil den lige hurtigt til et eller andet sted. Bare lige hurtigt lægge den her. Hvad så? Altså, der er sådan skal lige noget, så I hænger på mig indtil videre. Nej. Jeg skal lige snakke med dig. Kom. Okay, så er vi her igen. Vi har lige aftalt, at vi gør det på skift. Så nu kan I bare se Anton. Kofi Kingston! Wow! Okay, så er det. Så lige det var. Sådan sker der, hvis man ikke opfører sig ordentligt mod Kofi Kingston. Hvad sidste? Sådan går vi på det. Hvad sidste stil? Right. Men I kender måske godt den her. Men den i hånden på kameraet. Woo! Sådan gør man det! Rey Mysterio. Okay, Rey Mysterio stil. Lidt blandet med den. Okay, godt. Så når man bare det. Hvilken stil kører du? Hvad hedder ham der med en hvid handsk? Til Roth. Til Roth! Når han kommer ind i næbet. Sådan gør man det, baby! Kofi Kingston. Måske har I set den før i wrestling-spillet nu. Tætning! Og forresten, for at gøre jer oplysende, så må man også bare godt hoppe med ud og lave alle mulige sejetricks. Det behøver ikke være wrestling. I kender måske den her fra Rey Mysterio. Det er faktisk 2 ting fra Rey Mysterio. Nu skal jeg lige tænke på, hvad var det nu, jeg ville lave? Hvad var det nu, jeg ville lave? Nå ja. Eller måske en. Op på dørene. Okay. Så kan man dø, baby. Okay. Det her hvad det hedder? Det tredje sidste trick vi laver for i dag. Det bliver noget med kameraet. Altså. Nej. Der. Okay. Og det her, det er ikke et trick. Det er bare et hop. Som Rey Mysterio gør. Det er hvor han sådan drejer ham rundt. Og fra hjørnet af. Sådan. Shawty's like a melody, my like a cakey, oh let me sing it loud. Na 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 na, every day, it's like my eyelids, oh replay. Nå ja, når Rey Mysterio er blevet holdt sådan her i hans hoved, så gør han sådan her. Og så
Nej, det ved jeg godt, den der salto en. Han nætter, og så går rundt. Så gør han sådan her. Ind til hans hoved. Måske har I set den inde på YouTube. This one. Det er sidste. Det siger, at jeg ikke kan forstå engelsk. Anden sidste. Anden sidste. Okay. Jeg skal lige huske til mig. Han tænker. Så lad være at forstyrre. Og hvis I kritiserer, så er det bare dårlige anmeldelser. Det her, det er John Cena. Og Og nu demonstrerer jeg på jer. Okay. Det her, det er det aller sidste trick. Og så er vi færdige for i dag. I kan ved godt, hvis I spiller med det der hegn nedover. Har I så lagt mærke til, at de gør sådan her? Nu demonstrerer jeg lige på. Nå, jeg gør det bare. Ind i hegnet. Okay. Kom her. Det var alt, vi havde på i dag. Ses næste gang. Hej hej. Hej, folkens!